Jeg hedder Mikkel. Jeg er uddannet inden for forsvaret. Jeg har gennemført et år i adgangskursus på Aalborg Universitet. Adgangskursus, det er hårdt, det er lærerigt, og det er utroligt godt forberedende til at skulle være studerende. Det her med at opbygge en disciplin med at åbne bøgerne, når du kommer hjem fra skole eller om aftenen, det er en utrolig vigtig egenskab at have, når du læser videre på universitetet.